Hej derude, og velkommen til den anden video, vi har. I dag der skal vi spille noget StarCraft 2, Legacy of the Void. Det er helt nye, og det gør jeg sammen med Fisken, hvor vi spiller mod Daniel Amdi og Pjavn, hvor vi spiller en 2-on-2 og ser, hvem der er bedst. Forud for den her video her, der har Pjavn lavet en video, hvor han spiller op mod Daniel Amdi og ligesom gennemgår spillet. Og det samme har jeg sammen med Fisken TV, og der vil være et link til begge videoer her sidst i den her video her. Udover det, så vil der også være en chance for at vinde denne her præmie her. Nemlig en samlerudgave af Legacy of the Void, hvor du får den her special edition med. Eller ikke special edition, men det er i hvert fald en samlerudgave af det her spil her. Og det vil jeg også forklare, hvordan du vinder senere i videoen. Vi kan lige hurtigt gennemgå, hvad det er, du kan vinde. Du kan vinde den her æske her, hvor du kan få spillet. Udover spillet, så kan du få en... hvad fanden er det? Nå, Behind the Scenes udgave, hvor du kan se alt, hvordan... Ja, Behind the Scenes, det ved jeg ikke, godt være. Og så kan du få en CD, hvor du kan få alle numrene, som er i spillet. Og der er alligevel næsten 20 numre eller sådan noget. Omkring 20. Så det er også ret mange. Så får du også den her bog med her, som er en bog, hvor der er en masse art i. Hvis du går meget op i grafik, hvordan tegningen er tegnet og alt det der, så er den her bog meget nice også. Der er nok også nogle warfares i. Og så ved jeg, har ikke lige åbnet den, men det er i hvert fald noget lignende det, som der er i, som der plejer at være i. Og der er sikkert også en masse tekst om spil og så videre, men det kan I i hvert fald gå ind og læse, hvis I vinder den også. I bogen her, nu har jeg lige set her på den her ting, jeg får med. I den her bog, der står der noget om, at der står lidt om de forskellige tre classes, deres comeback fokus og så videre og så videre, og så er der selvfølgelig også det der med art og så videre. Og den der Behind the Scenes, det er en DVD, hvor de snakker om det. Og ellers er det bare musik, og så spillet. Og du får også specielle background cards til Hearthstone, hvis du også spiller det. Det får du også med den her. Og så kan du få en World of Warcraft pet. Hvis du spiller WoW, så kan du få et specielt pet med den her også. Og ja, så er det lidt forskelligt. Og det kan du få, det kan du vinde her senere i videoen. Udover det, så har du også chancen for at vinde den her også. StarCraft Legacy of the Void T-shirt kan du også vinde. Så alt det kan du vinde senere i videoen. Hvordan du vinder det finder du ud af senere i videoen. Du skal nok se hele videoen for at kunne have en chance for at vinde. Og det må du selvfølgelig selv om du vil, men det er faktisk et fedt spil. Jeg er blevet sådan lidt hooked på det, og jeg synes faktisk det er pisse fedt at spille. Det er ikke 100% alt det nye vi gennemgår i det her nye StarCraft her, fordi jeg har faktisk ikke spillet de andre før. Så jeg ved ikke 100% hvad der er kommet af nye ting, men der er en masse videoer og så videre til. Hvad for nogle nye ting, der kommer i de her spil her, det er dernede i videobeskrivelsen. Der er link til ind til Legacy of the Void siden, hvor du kan læse om det her og se nogle videoer derfra og se nogle wallpapers og så videre. Men lad os bare komme til spillet, og så bare komme i gang med at se, om vi flækker Daniel Amdi og Pjavn. Den kommer nu. Det er dig, der byder velkommen for helvede. Nå, ja. Ja, det gør jeg. Vi klipper bare i det. Bare byde velkommen. Go. Hvordan gør man det? Hej derude, og velkommen til. Hej, det er sådan, du gør det. Hej, hej. Hej, hej, mit navn er Benny1. Hej, og velkommen til den her video. Hej. Hej. Ja, sådan plejer jeg ikke at starte gaming videoer. Men vi er i gang nu. Sådan jeg plejer at starte en fucking Ask Me eller sådan noget. Ja, hej. Godt, vi sidder sammen med Pjavn og Pushy også. Hallo. Siger bare ikke noget. Hej. Hallo. Og hvad er det vi skal have i dag? Vi skal se Pjavn og mig give dig og Fisk tæsk i StarCraft Legacy of the Void. Det er rigtigt. Det er rigtigt nok, det I skal prøve at gøre. Det er det vi gør. Ja, du er level 25, så hvis du taber, så er vi du fucking ringe, mand. Holy shit. Fucking hunderab, vi har. Ja, for helvede. Så det bliver fucking fedt. Hallo, hvis I taber, så må jeg hunde jer, fordi I er højere level end mig. Det er rigtigt nok. Ja. Men hvis nu vi plusser sådan noget der, så går det... Ja, så I så går det i minus. Så er I langt over os. Men anyway, hvad er det? Vi er gamerne, vi er de pro gamer, I er entertainerne. Ja. Som taber. Vi er Terminators. Oh shit. Det er sjovt. Kom i gang eller hvad? Skal I dø eller hvad? Skal I flækkes? Jamen, skal vi bare ses efter kampen eller hvad? Ja. Vi ses på grill. Let's fucking do it now. Ses in game. Det er jer, der kommer til at ligge på grillen. Ja, ses. Hey. Ja, ses. Hey. Så er vi i gang, og ja, vi er lige kommet ind i game. Og vi skal flække Daniel Amdi og Pjavn. Nej, blipper. Nej. Goodie. Det er godt lidt chill her fra starten af, fordi der er sket med lige bygge work og sådan noget. De skal lige skaffe lidt moral og alt det der. Men efter det, så...
Nej, det er nu meget chill. Ej, jeg kommer til at annulere det, mand. Der. Åh, der. Jeg fatter ikke, hvorfor han har stoppet med det. Er det fordi, jeg mangler flere, eller hvad? Det må det være. Og den kommer der, så bygger de videre nu, eller hvad? Ja, okay, super. Husk nu bare... Det er for mine regler. Det er fucking højt, jeg ved ikke. Har du din mund for tæt på mikken, eller sådan noget? Nej, men jeg kan godt tage den væk, sådan der. Ja, super. Det var fucking højt. Som en nice. Jo. Det kan jeg også. Jeg skal bare hurtigt blive færdig med barracks her, så kan jeg gå i gang med at bygge army units. Ja. Det der er fedt ved ham der, det er, at han kan sætte ting i gang med at bygge af sig selv, og så kører det egentlig af sig selv. Han skal ikke stå og bygge det og sådan noget, så jeg kan faktisk bruge min mand med det samme. Hvilket er ret godt. Det er faktisk nice. Ja. Jeg ved ikke, om i missile units eller missile turrets der, om de faktisk skal skyde ting på jorden. Det tror jeg ikke, det kan. Du skal sætte det hernede, hvis du kan. Helt hernede. Det har jeg også gjort. Jeg bygger det hernede af. Okay. Går det lidt for langsomt til mig, det her lige nu? Går det for langsomt? Yep. Det er fandme ikke godt. Alle worker i gang her. Det koster 400, det er nice. Det er det. En ny base koster 400. Skal den opgraderes? Lige snart jeg kan den. Sådan der. Yes. Du må godt lige sende en scout hernede lige straks, så jeg lige kan tjekke, om de missiler de faktisk skyder. Det er dig, der skal bygge scouts. Nej, jeg siger, at de må gerne lige hurtigt komme ned og scout, fordi så kan vi nemlig finde, så kan vi få confirm med det samme, om hvorvidt mine missiler, de kan skyde units på jorden. Ja. Ja, fuck det. Men jeg tager ikke chancen, så jeg sætter også missiler her, så han ikke hopper op. Kan han komme igennem her? Det fatter jeg ikke helt. Jeg håber ikke, det kan. Jeg føler et eller andet, jeg mangler byg. Jeg skal se, hvad er det? Det er Y, er det rigtigt? Det er den, jeg mangler byg, sådan der. Der kommer en der, der kommer noget der. Dude. Ja, yeah, I know. Kom nu afsted. Ej, de løber langsomt dem her. Hvad fatter de med manden ikke? Det er Amdi, der er hernede. Ja, det finder jeg ikke. Hvorfor er de så hurtigt? Kan du komme og hjælpe? Han prøver bare at irritere mig. Men han har fokus på her nu. Han løber jo op for at skyde... For at skyde dine arbejder. Ja, nej, det gør han så ikke. Han prøver at nakke min mænd. Det skal han ikke. Nej, det er derfor, du skal op og hjælpe. Jeg kommer med én soldat. De andre, de sidder nede i en bunker og er klar, da han kommer ind til mig. Nu skyder de med Waker. Ja, det gør han nemlig, fordi så får han penge. Sådan det er jo. Elsker dem, hvor hun snakker til ham på. Dude, kom nu herover med din mand. Lige nu der bruger han tid på at skyde den ene Waker der, så det er fint nok. Det får han ikke så meget ud af. Så de er døde. Det er fint nok. Må godt det der, det gør ikke noget. Jeg har ikke tabt så meget ved det. Det er ikke det store tab, jeg har lige det der, så det er fint nok. Jeg har også masser af moral og sådan noget. Må du ved med at bygge dem der? Hvis han sætter dem der igen, så har jeg ham uanset hvad, så det er fint nok. Det er rigtig serious music nu, hva'? Serious music? sådan der. Nu får jeg mineralet lidt hurtigere. Hey, de kommer. Over til dig. Er der noget ved dig nu? Ja, nu hopper han fandme op. Ja. Det var bare prøve så meget, du kan. Hopper han dernede. Jeg mister han også rimelig meget på det der. Jeg vil sige, at han mister ting på at bygge det der. Det gør han nemlig, fordi han kan ikke nå højt ind. Men jeg går ud og slagte ham, han skal ikke have lov til at bygge den der her derude. Han laver en helte nu. Det der gør helte også mod mig. Det der taktiske ved det der er at bygge, at han kæmper herude foran. Jeg kan gå klogt med mine ghosts. Og så kan jeg gøre musikken, så kan jeg hoppe ind til ham, for eksempel, hvis der vil lave bagholdsangreb eller eller andet. Ja. Så er også fornærmet dem, jeg skal fokusere på at bygge flest af, eller hvad man skal. Det ved jeg ikke. Det styrer du. Vi skal også sende, du skal sende en scout over i hvert fald. Det skal du snart have gjort. Det mangler vi lidt. Jeg fjerner en... Ligesom han har en. Han sender en hel her afsted. Du skal bare sende en. Så vi det gør jeg også. Dem. Og så skal du bare gå efter at løbe rundt. Ikke noget mere. Du behøver ikke gå efter at skade hans ting og alt det der, som du snakker om. Det behøver du egentlig ikke. Det viste er bare, at vi ser deres område og sådan, og ser lidt, hvor pjavn er, så vi kan fokusere ham også. Det er sådan set det vigtigste. Der er en hel hær der, holy shit! Vi kan slet ikke komme ind til dem. Fuck, de er mange. Fuck, han har bygget mange, mand. Det er det, de gør. De bygger en kæmpe fucking hær, Sorte. Ja, det er fint nok. Og stiller foran. Det er fint nok.
Så spørgsmålet er, om vi bare skal vente på de angriber, så det alle kan... Nej, prøv, jeg kan... Nej, for hvis du sætter ham derop, så kan jeg teleporte op med dem der. Det ved du også godt, jeg kan. Og så taktikken er den, du begynder her, som du nu gør. Den stiller du herover, her cirka. Ikke? Ja. Så sender du ham der, den lille arbejder, som du kan hoppe op, ham, sender du til at hoppe op her. Så teleporter jeg med min mand op her, så angriber jeg derfra. Og så går du bare til angreb dernede, når han kommer op med sin her for at dræbe op mig. Altså for at dræbe mig. Så er han fokus på mig. Hvad er det, der hopper? Det er mine små mænd. De der... Ja, det er dine. Ja. Det er ikke dem her. Nå, dig. Det er de der... Det, jeg mener, de nummer to. De der soldater, der kan have raketter på ryggen. Det er det ved dig. Du kan jump, up, down, clips. Nå jo, det er dem. Ja. Den må jeg kende, okay. Okay. Jeg skal bare fokusere på at bygge mange soldater, eller hvad vil du have? Det er sådan lidt over til dig. Du skal bare have en hær. Men det er ikke... Bare bygge den stille og roligt. Hvad nu kan. Men ja, en hær af en art. Jeg skal ikke, om den her mangler at bygge. Sådan med Marina herhen, fordi du kan kun hoppe en blok op. Ja, for der fandt det lyder, der var, han gjorde det der. Ja. Ja, det er den der. Okay, nu har jeg... Jeg vil bygge det der med teleport nu. Åh, der har soldater hernede. Det er en lamme, de der har hernede. Prøv at se hernede. Kan du se det? Han er ved at tjekke, med, hvor jeg har basen. Okay, fair nok. Hey, der er noget, der er angrebet nede ved dig. Jeg ved det, der er ham, der sender lort hernede. Sygt nok. Han flyver udenom, han flyver over til dig nu. Jeg går på pjavn heroppe. Så skal de have fokus på mig nu her. Hvorfor er det, at min han deployer så fucking langsomt? Ja. Jeg prøver at angribe med dem her nu, dude. Hov, han kommer, nej, det er dig. Ja, det er mig. Var de mange, eller hvad? Ja. Prøv lige blive tilbage, så får jeg lukket ham ned til dig. Nej, dude, det var. Fordi han er fly og sådan noget. Kom, vi skal herover. Kom op herover, kan du det? Nej, jeg kan ikke komme op der. Jeg kan ikke hoppe op sådan et sted her. Okay, kom. Jeg holder mig bag dig. Okay, skal bare se. Hvorfor løber han langsomt, den der? Når han bliver skudt på, så... Det er fordi, han bliver ramt. Okay, det er nede, du ikke kan hoppe op sådan et sted der. Så er der han derude. Han er væk. Han stiller os klar her. Vi stiller os bare klar her. Han vil over bygge herovre, tror jeg. Vi skal lige rundt og kigge. Nej, det vil han ikke. Kan vi fucking fjerne det der fly der, når man... Der er det, vi skal derovre. Vi kan godt tage angreb herovre, dude. Christians her. Når du bygger den her, ej, slap af med at bygge det der, dude. Jeg starter ikke med at emulere dig alligevel. Nå, men han skal alligevel igen. Han flyver jo, han elsker at flyve rundt om, jo. Ja, men han kommer igen. Så jeg bygger bare launches. Ej, Soda, jeg kan ikke få min kampvogn ud. Okay, men så skal vi bare fjerne den der, jeg fjerner den der. Han kommer nu! Sådan, han er nu! Ud med dem, sådan der. Rolig nu, for helvede. Jeg har godt set dem, sgu da. Jeg mistede en god del af. Ja, det er fint. Spørgsmålet er, om de skal gå udenom den der. Okay, nu kommer han. Har set os. Bare sted. Nok dem! Nej, han flækker alle mine. De går til angreb nu. Det gør de. Og kan du se dem med sensoren? Ja, jeg kan godt se dem der. Det du kan se, det kan jeg også se. Okay. Jeg kan se dem! Ja. Jeg! Jeg kan også se dem. Det er det kan alle se. Ah nej. Kun mig. Kun mig. Kun mig. Hvad? Jeg forventer os... Jeg regner ikke med, at vi kan vinde den her.
Skal jo ikke, når vi spiller mod Amdi, han vil for fanden spille det her som gal. Ja, præcis. Ja, derfor, det... det kommer bare til at lyde som en masse dårlige undskyldninger, men han har for fanden spillet det her fucking meget. Han ved præcis, hvordan han skal gøre til dig nu. Han går op til dig nu. Nå, det skal han ikke. Hvad er det, han laver? Fuck er det der? Kan han teleporte folk op så? Nå, lol, han er op med mig. Hold nu op. Han sender ting ind, der kan teleporte. når vi er done her, så går vi ind, så siger vi, ja, tak for spillet, Daniel. Tak for spillet, Daniel. God kamp, Daniel. Tak for spillet, Daniel. Ses, Daniel. Det var fedt at spille med dig, Daniel. Jeg kommer lige i tanke om noget, som han sikkert gør, som jeg ikke har tænkt på. Hvad er det? Han har jo sikkert bygget flere stationer til at bygge units med. Og det er derfor, han kan bygge dem så fucking hurtigt. Og jeg tænker, det kan man sgu da godt, det har jeg aldrig tænkt over. Jeg har altid bare bygget en, og så har jeg bare deployet derude fra. Se hans base herinde, dude. Han er folk over det hele. Vi er så meget fucked. Der er ikke, han er soldater her, han er soldater derovre, og han er soldater heroppe. Oppe i toppen. Og det er bare Daniel, så kommer Pjavn bagefter. Åh, han kommer nu. Kommer han? Ja. Jeg har simpelthen så mange her, at de begynder at få FPS-drop. RIP. Går du ned og hjælper, eller? Ja, jeg kommer nu. Bør roligt, jeg angriber med 2 fisk. Okay, har du flere? Han har lige smadret alle mine. Jeg angriber med 2 herovre, mand. Jeg skal nok få dem på et tidspunkt. Jeg tror godt, vi kan kolde en GG. GG! Gik du? Jeg kan kolde GG. Jeg skal fandme lege. Jeg surrendede. Jeg løb 10 achievement. Nice. Unlocked. Protus decal unlocked. Nice. Whatever. Det var i hvert fald herfra, så tager vi gassen med. Det var halv for sorte. Det gør, vi lige skulle... vi andre er stadig i gang. ja, vi har jo tabt. Vi vil ikke vinde den der fisk. Men i mellemtiden her, mens de lige spiller videre der, så kan jeg lige hurtigt snakke om, der er en giveaway. Yep. På et, på en, hvad hedder det? En StarCraft 2 Legacy of the Void Collector's Edition. Ja, der er sådan en pakke med det hele. Og det viser jeg lige i en video nu her. Samt jeg også lige fortæller om, hvordan du kan vinde den her præmie her. Det er altså en, det er noget med Instagram, og det er noget med Facebook side at gøre. Men det kan I lige se i det klip, der kommer nu her. Så det kommer nu. Og så er vi kommet til, hvor vi skal finde ud af, hvordan du vinder den her præmie her. Altså den her samleudgave af Legacy of the Void Edition her. Og det kan du gøre ved at gå ind på Instagram, og så skrive, og så tage et billede, eller lave et Photoshop, eller whatever. Bare lægge et billede op, hvor du skriver hashtag tak for turen 1. Og hashtag pjern er boosted. De står begge to nede i beskrivelsen. Det skal I bare smide ind som hashtag ind på Instagram, og så tage et billede. Og så finder jeg en vinder næste mandag, og der kommer et billede op af vinderen og beskrivelse af billedet på min Facebook-side, så jeg også skønne at follow den, inden du synes godt om dem, og så kan du se dig, inden du har vundet. Og jeg skriver også til dig på Instagram, der er der vinder. Men det er bare at gøre det med Instagram, og der er også link til min Instagram nede i beskrivelsen, og så videre, og der er links til alle de forskellige ting, altså link til Blizzard, der er link til de tidligere videoer, der har været inde på Fisken og inde på Pjavns kanal, og ellers så må du bare have en forsker god dag derude. Vi ses. Tak fordi du gør så med. Og husk at smide like. Så bliver jeg glad. Vi ses derude. Ha' det godt. Hej. Jeg elsker botten kalder GG. Ja, jeg har klart. Ja, jeg gider ikke mere. Ses. En bestemt area. Så står man bare og fyrer på en siege eller anden, faktisk. Jeg vil faktisk prøve at lave nogle af de der liberators. For at se, hvordan de fungerer. Ja, det kan jeg godt forstå. Hvad er det andet?